smile. Når de yngre mennesker rejser sig der, for de sidder for de ældre i bussen, især nogen, der er mere handicappede end mig, så smiler jeg og bliver glad. Tak. Det, der kan få mig til at smile, det er, når chaufføren, jeg kører med, kommer med en kvik bemærkning over højtaleren. Jo, det er, når en buschauffør han siger hej med dig og siger velkommen i bussen, for eksempel. Det er bare skønt. Det oplever jeg faktisk gange med. Og så kører vi jo nogle gange ved det biovidenskabelige fakultet, og der ligger også en musikskole der. Og så fik jeg faktisk chaufføren på et tidspunkt til at sige, det biovidenskabelige fakultet og den lille musikskole, så smiler vi også, ikke? Og der går hun nemlig. Tak for det. Det, der kan få mig til at smile, det er når solen skinner. Jeg tror, at det, der får mig til at smile mest, når jeg går ind i bussen, det er selvfølgelig, at chaufføren siger hej og goddag, og hvordan går det, hvis det er sådan, at man står lidt og fedter med sit billet, og er lidt perpleks der fra morgenstunden af, eller... Det sætter altid lige et smil i gang, og gør, at man får en bedre dag, så det synes jeg, at det er noget af det mest vigtige. Til at smile, det er musik. Ja. Jeg kan rigtig godt lide at spille musik, det bliver jeg meget glad af. Jeg bliver meget glad, når jeg ser mine børn og børn. Hvad kan få jer til at smile? Dig. Når solen skinner, får det mig til at smile. Det, der får mig til at smile, det er, når jeg møder nogen på gaden, og de smiler til mig, eller jeg får en rigtig god samtale med en, som jeg ikke havde troet, jeg ville få en god samtale med. Enten til en fest, hvor jeg måske ikke kender særlig mange, eller på en restaurant, eller ved et busstop i sted. Så er det, når jeg ser på min kæreste, og han smiler til mig, eller hvis jeg får en sms fra en veninde, som jeg egentlig troede havde glemt mig, eller som jeg bare ikke har snakket med i lang tid. Og så kan det være, at hun skriver, ej, jeg kom lige til at tænke på dig. Det får mig virkelig. En ting, der kan få mig til at smile, er, at hvis et andet menneske smiler til mig. Hvad synes I, der er det sjoveste i hele verden? Arriva, 20 kroner for hver gang, jeg siger Arriva. Der er 25 kroner, så har vi til busbillet. Jeg tror ikke, der smiler til mig. Vi går med Optimus. Og jeg kan også godt nogle gange trække på smilebåndet, hvis jeg ser en eller anden sjov ting. Jeg kan også nogle gange komme til at smile, hvis jeg hører en eller anden vittighed eller en samtale mellem to mennesker, som er ret morsom. Det er et smil. Det er et sprog, som alle forstår. I think what make me smile is to wake up in the morning and see a good weather. Jamen for søren, der er jo mange ting. For eksempel, når jeg sætter i min lille bus, og folk kommer ind og er i godt humør. Det får mig til at smile. Når jeg går tur med hunden, og min kammerat og hans hund, de dummer sig, det får mig til at skrælke ind eller smile. Jeg har lyst til at smile, når min bedste veninde, hun skriver til mig, eller når en sød fyr, jeg er rigtig vild med, han begynder at skrive til mig. Det får mig til at smile, og få en god karakter i skolen, det får mig bare til at smile af hele verden. Ja, hørte du det? Nej. Det er frisk unge pige. Frisk unge pige. Ja, du skal sige det hele. Ja, frisk unge pige kommer ind, så er jeg smidt. Når solen skinner og bøgen springer ud. Det er det bedste. Det, der får mig til at smile, det er unge pigers kønne øjne. Det, der kan få mig til at smile, er, når buschaufføren siger godmorgen, eller god aften, eller hej det hele tiden. Øl. Og musik. Ja, jeg smiler af mennesker. Andre glade mennesker. Jeg smiler af handicappede. Smiler du ikke også, når du spiller på din ukulele? Jo, det skal. Skal vi lige høre det? Mig til at smile og glade, det er, når alle chaufførerne, de er også glade, og når de kommer om morgenen og sådan noget, så er jeg også meget glad. When do you like to smile? Every day. Every day? Yeah. Yes. Is there anything special that makes you laugh and smile? Yeah. What? I think that I have a good idea. Yes. Jeg kan godt lide, at jeg kommer på arbejde for mine søde kollegaer og kunderne, det der, jeg
kører med. De er så søde, det der smilende, og det er sommervejr, den bliver endnu mere smilende. Og jeg kan godt lide det. Snakke med folk, gamle mennesker hjælpe. Det, der kan få mig til at smile, er, at solen skinner. Det, der kan få mig til at smile, det er, når søde mennesker fra Movia, de giver mig chokolade fra Nørreport. Så bliver jeg glad. Det er, at jeg møder tidligt hver morgen. Det er jeg glad for. Så får man altid en rigtig god dag. Dejligt solskinsvejr. Det får folk til at smile, især når man står her i regnen. Ja. Så når der er noget solskin i Danmark, så smiler vi. Jeg smiler, når jeg står mit eksamen. Og jeg smiler, når folk ikke det samme her, ja. Ja. Smil, det smitter. Det gør det. Ja, lige jeg har altid elsket at smile. En ting, der kan få mig til at smile, det er, hvis folk kommer ind og kommer med en frisk bemærkning og smiler til en og sådan noget. Det kan godt få mig til at smile. Og så kan dagen godt være reddet som for resten af dagen. Ikke? En ting, der kan få mig til at smile, er at stå og blive filmet af mennesker, jeg ikke ved, hvem er. Er der noget, der kan få dig til at smile og grine? Ja, folk, der tager billeder af mig. Actually, smile is good for health. Good for health. Yes. And maybe reduce many kinds of diseases. Yes. If anybody to good laughing, that I'm sure killing many more diseases. Det, der kan få mig til at smile, er en glad buschauffør. En dejlig tur i skoven. Noget, der kan få mig til at smile, det er, når jeg har fælles humor med nogen. Ting, der får mig til at smile, det gør glade, gule mænd, der går og deler smileys ud. Yes. Absolut. Kærlighed. Ja, tak skal du have. Det, der kan få mig til at gøre glad, det er FCK. Jeg er en meget stor fodboldfan. Solen skinner, og byen springer ud. Det er det bedste. En ting, der kan få mig til at smile, er mine veninder. Det, der kan få mig til at smile, det er, hvis jeg oplever, at der sidder en anden person lige ved siden af, eller lidt længere fremme, og hører noget god musik, kan jeg se, og smiler. Det smitter. En ting, der får mig til at smile, er... Yeah.